Parten 11. Jottende til den 18. jottende har en gruppe handicappede fra Egmont Højskolen taget til Tenerife for at holde ferie. Vores reporter, Johnny Gebmont, som også var med ombord, er taget til Kastrup Lufthavn for at interviewe kaptajn Per Barner Petersen og kabinechefen Birgitte Hall om deres arbejde og hvordan det er at flyve med handicappet ombord, da det kan være en del logistik forbundet med handicaptransport. Så spænd sikkerhedsbæltet, for nu er vi på vej ned til varmen. Johnny, tak fordi du har givet mig chancen for at komme her og møde dig. Jeg synes, det er enormt spændende, og jeg er rigtig, rigtig glad for, at du har gjort det. Og måske er det ikke sidste gang, vi mødes, du skal ud og flyve igen. Ja. Og så kan det være, at vi kan lave en helt føljeton, og så komme i fjernsynet. Johnny og Per på rejse, hvad siger du til det? Jo. Det kunne da være sjovt, ikke? Men hvad kunne du godt tænke dig at vide sådan, om mig og mit arbejde? Altså, jeg ved godt, man har jo ikke så meget med de rejsende sådan til at gøre sådan, som pilot, men det skaber jo en logistik, hvordan folk skal ind, og det skaber lidt forvirring, hvordan, ja. Og det tager jo længere tid. Jeg forstår godt, hvad du mener, absolut. Og det er rigtigt nok, hvad du siger, at piloten som sådan har ikke så meget med den her del af din rejse at gøre, kan man sige. Der har vi jo dygtige folk nede i check-in, som sørger for, at jeres kørestol og jeres hjælpemidler bliver tjekket ind. Så har vi nogle bagagehandlere, som skal løfte jeres kørestol ind i vores bagagerum. Og så har vi nogle rødhætter, som sørger for alt det her, og nogle faldfolk, som skal bære jer ind. Og det er enormt dygtige folk, ikke? Så må jeg sætte mig lid til, at de mennesker, de gør deres job så godt de kan, så flyveren kommer afsted så tæt på tid som muligt. Det er klart, at det er en enorm arbejdsopgave, kan man godt sige. Det tager også lidt ekstra tid, men jeg synes faktisk, at den tur, jeg husker sammen med os to, der gik det egentlig rigtig, rigtig godt. Og det er jeg stolt af, at vi har sådan nogle dygtige folk, som egentlig er i stand til at løse den opgave. Jeg startede i SAS i 1985, og det er 30 år siden. Jeg har altid elsket at være ude og møde andre mennesker og se verden. Og dengang, der var det i hvert fald også en mulighed for at gøre det, fordi vi også havde mulighed for at få nogle stop rundt omkring i verden, hvor jeg ellers ikke ville have haft mulighed for at komme hen. Yeah. Man starter som stewardesse, og så efter et vis antal år, så kan man søge om at blive arbejdsleder ombord. Det er det, der hedder en purser, og det blev jeg for 11 år siden. Så ja. Nu er jeg chef ombord i kabinen, og det er mig, der så står for at tilrettelægge og lede og fordele arbejdet ombord. Ja. Og nu flyver jeg faktisk også både kortruter, og jeg flyver også langruter. Så jeg flyver på hele det rutenet, som SAS har ud af København. Hvor længe har du været kaptajn? Og hvor stammer din interesse fra? Johnny, jeg har fløjet i 38 år. Det er rigtig lang tid, ikke? Og jeg har været i SAS i 28 og været kaptajn cirka 20 år i SAS nu. Ja. Og min interesse starter egentlig helt tilbage fra, da jeg var ganske ung i skolen og byggede små plastikflyvemaskiner og malede dem. Og jeg havde sådan en idé om, at jeg godt kunne tænke mig at møde en pilot en dag. Ja. Og det lyder måske helt tosset, men jeg har aldrig selv troet på, at jeg havde evnerne til at blive pilot. Jeg voksede op over Jylland og
Og sådan nogle ting, nej, det er ikke noget for mig. Jeg bliver i Skive, hvor jeg kom fra. Ja. Så en dag, jeg gik rundt i gymnasiet, og det er måske ikke særlig politisk korrekt, men så lå der en brochure fra flyvåbnet, at man kunne komme en uge til optagelsesprøve i København. Ja. Og så tænkte jeg, så kan jeg få en uge fri fra skole. Og så kan jeg møde nogle af dem, der skal være piloter. Så kom jeg til optagelsesprøven derovre i flyvåbnet, og så den første aften, der sad de her jo, og talte om flyvemaskiner og brandbiler, og ting, jeg aldrig havde hørt om, og jeg var så imponeret. En af dem der blev pilot, hold da op, ikke? Så næste dag, så begyndte de at rejse hjem på alle mulige årsager. Noget med, de kunne ikke se så godt, nogle af dem og ikke høre, og nogen kunne ikke finde ud af at flyve, og nogen kunne ikke bestå psykologprøven. Og fredag eftermiddag, der var jeg den eneste, der var tilbage, og så blev jeg pilot. Ja. Så interessen har altid været der, men jeg har bare aldrig troet på, at jeg kunne. Og det er faktisk et imponerende, at hvis jeg ikke havde taget den chance, så var jeg aldrig blevet pilot. Ja. Så altså, man skal nogle gange, så skal man også sige, jamen ved du hvad, hey, ligesom du sad der, da jeg kom ned i flyveren, og du spurgte, er det mig, der er kaptajn? Ja, det er det. Jeg vil godt lave et interview med dig. Ja. Du tør spørge, og så bliver tingene til noget. Ja. Og det synes jeg er nogle gange, at man nogle gange hæmmet af lidt af sine egne mindreværdskomplekser. Men jeg havde sådan en idé om, jeg ville godt møde en pilot, og pludselig så var det mig. Ja. Så det var jeg egentlig ret glad for, at jeg turde. Ja. Hvordan håndterer man vanskelige passagerer? Så er jeg jo nødt til, nu har jeg fløjet så mange år, at sige, altså definitionen er vanskelig, hvad er det? Fordi nu tænker du ikke på en handicappet, for det er jo ikke en vanskelig passager. Du tænker på en, det jeg vil sige, pisseirriterende, nej det må jeg ikke sige, en udfordrende passager. Ja. Altså det aller bedste man kan gøre, det er at tie stille og bare lytte. Har øjenkontakt med vedkommende, og så bare lytte og lade vedkommende få lov til at komme af med alt det, der ligesom rører sig. Ja. Og så sige, jeg hører, hvad du siger. Ja. Og så skal man lære, jeg kalder det at lave en teflon, ligesom en teflon stegepande. Ja. Så laver jeg en teflon, og så lader jeg det bare komme og så forsvinde igen. Mit job er jo ikke at skabe konfrontationer. Mit job, det er at få passageren til at føle sig rigtig godt til plads, så jeg skal ikke skabe konfrontationer. Så jeg er sådan meget, jeg glider meget af på den. Du skal være med til ligesom at få det til at glide af. Ja, det skal jeg nemlig. Jeg skal så omvendt. Ja, og det gør man altså allerbedst ved bare at lytte. Og ja. Og det er også fair nok, synes jeg. Det kommer jeg også. Med alderen kan jeg gøre mange flere ting, synes jeg. Men, ja. Men bare det at sige, prøv at høre, jeg hører, hvad du siger. Jeg kan desværre ikke gøre noget ved det. Men bare det, jeg lytter, bare det, jeg ligesom er til stede, det synes jeg hjælper rigtig meget. Eller er ligesom personen kommer af med det? Ja. Og sådan har vi det jo alle sammen, tror jeg. Hvis der er noget, vi ikke er tilfredse med. Bare det, der er en, der gider høre på os. Jeg elsker at flyve, og jeg er simpelthen så glad for at komme ud og flyve. Og har været det lige siden jeg startede flyvevåbnet, hvor man faktisk jo fløj meget lavt og meget hurtigt og lærte at kaste bomber og slås med hinanden, og vi var meget tæt på hinanden. Og en gang, der var jeg faktisk også nødt til at springe ud af en flyvemaskine, fordi motoren gik i stykker. Og det var sådan lidt dramatisk. Det var i december måned oppe omkring Skagen. Der kom jeg flyvende på sådan en navigationsrute, som vi kaldte det, lavt ude ved Vesterhavet. Og så trak jeg op, og pludselig så stoppede motoren. Jeg prøvede at starte den på vej ned hen over Skagen, og så i 600 meters højde, der siger vores regler så, at der skal man springe ud, hvis man ikke kan starte motoren. Så kaldte jeg så på radioen til min kollega det her Mayday, Mayday, I'm ejecting overhead Skagen. Og i løbet af ganske kort tid, så var der jo nogen på vej op for at se, om de kunne hjælpe mig. Jeg trækker så i mit sæde der, mit katapultsæde, bum, og så hang jeg i min faldskærm, og flyveren den fortsatte sig ned og ramte vandet. Og jeg lander så med en faldskærm og kravler op i min gummibåd, og sidder så og venter på, at kollegaerne de kommer forbi, og helikopteren skal hente mig. Ved du hvad, Johnny, ved du hvad så skete? Så kom der en fiskerbåd sejlende forbi i stedet for. Han var den første, der havde set det, og kom hen, og så hævde han mig op i sin fiskerbåd og sagde, jeg skal lige ud og tømme nogle net, har du tid til det? Du fryser, vil du have en gammel dansk? Ikke? Det drak man dengang, og så sagde jeg, det går sgu nok ikke med spiritus her, når jeg lige har været ude at flyve, så. Men
Men så sejlede han mig ind til Skagen Havn lidt senere, og så blev jeg hentet af helikopteren. Og det kunne man sige, det kunne godt gøre en lidt bange for at flyve, men tværtimod, det beviste over for mig selv, at hvis jeg er i en farlig situation, jamen, så kan jeg handle rigtigt. Og det der med at flyve, komme op over skyerne, Johnny, det er uovertruffeligt. Det har du selv set, hvor smukt det er. Ja. Så det skal man ikke være nervøs for. Hvilken udfordring giver det dig, når du rejser med denne målgruppe? Det er klart, at der er, for os ombord er der jo i princip ikke så stor en forskel. Jeg tror mere, det er for jer som handicappede som gruppe, at der er meget logistik omkring selve planlægningen af rejsen, og hvordan der bliver taget vare på jer i lufthavnen selvfølgelig, og hvordan I kommer ombord på flyveren. Når I først er kommet ombord, og I har jo enten selv hjælper med, eller I har faldt med, så vores arbejde, jeg vil sige, der er ikke ret meget specielt arbejde, andet end at det er enormt positivt, fordi I er så utrolig rummelige og så glade altid. Men det er klart, I skal ombord, og det kan jo tage længere tid. Og så er der en udfordring med flyvemaskinen, at vi har jo nogle flyvemaskiner, hvor midtergangen imellem sæderækkerne er smallere. Og det er klart, men det er igen jer, det er mest bøvlet for, fordi vi står jo, det er jo ikke os, der skal hjælpe jer med at komme ombord. Det er enten jeres egne hjælpere eller faldpersonale. I er så utrolig rummelige, og I er altid så positive, og der er ikke noget, der er for småt og for irriterende, hvor man nogle gange bagefter kan skamme sig over, at andre måske går for meget op i små ting. Men jeg har selvfølgelig generelt rigtig mange oplevelser, og jeg er nødt til at fortælle en, som faktisk er, synes jeg selv, ret morsom, men som også er lidt speciel. Det var på en lang tur, hvor flyveren selvfølgelig er meget større, og der er nogle andre pladser ombord. Der, hvor jeg sidder og arbejder, når vi taler om vores store maskiner, som vi flyver oversøisk med, det er, at jeg har ligesom et lille kontor. Og der sidder jeg og er ved at annoncere over for alle vores passagerer den service, som vi har ombord. Det er det, jeg skal gøre, når vi starter. Og det gjorde jeg selvfølgelig også på den flyvning, hvor du var med, men der stod jeg ligesom bare op foran. Ja, der sad jeg lidt koncentreret og skulle ligesom fokusere på det, så jeg ser ikke ligesom, hvad der foregår omkring mig. Jeg sidder ganske tæt på der, hvor piloterne arbejder, og der har de så ligesom et stort garderobeskab bagved. Ja. Da jeg så er færdig med at annoncere, så skal jeg ud og hente min taske i det her garderobeskab, og da jeg så kommer derud, så står der simpelthen et par cowboybukser, og de står, fordi den ene cowboybukse, der er der et ben, altså fra hoften og ned, i en cowboybuks. Og jeg bliver fuldstændig, jeg har ikke set noget, jeg aner ikke, hvor det kommer fra, og min første tanke er meget ulogisk, det må være pilotens. Og så tænker jeg på, men han kan jo for pokker ikke gå på arbejde i hverken en cowboybuks, og han kan jo heller ikke flyve og mangle et ben. Så jeg ringer ud til kaptajnen, jeg kan jo ikke bare gå derud, så jeg ringer derud, og så siger jeg, undskyld, er der en af jer, der mangler et ben? Og de tror jeg er fuldstændig benegal. Og åbner, og så siger jeg, prøv lige at komme ud og se. Og så ser vi så det her ben, og de bliver sådan selv, hvor kommer det fra? Så siger jeg, ved det ikke, nu går jeg ud og tjekker, om der er nogen, der mangler et ben. Og jeg prøver sådan meget diskret at gå ud, og kan jo ikke se noget. Og inden jeg så får fat på en kollega og siger, hvad laver det ben der? Så siger de, undskyld, det var, men det var et ben, der var meget, med meget teknik indeni, og det skulle stå oprejst. Ja. Så det måtte ikke bare ligge ned, og vedkommende kunne ikke sidde med det. Så vi havde en passager ombord, som manglede det her ben, men jeg får jo et chok. Altså, det var så en lidt atypisk historie, det er den eneste gang, jeg har oplevet det. Men en anden meget sød historie, det er, at jeg havde en forelsket fyr, som valgte at fri til hans kæreste ombord. Og han kommer op sådan helt rød i hovedet, og så siger han, ej, I er nødt til at hjælpe mig, fordi jeg vil så gerne fri til min kæreste. Og kan vi ikke gøre et eller andet? Så vi legnede op med et rødt tæppe på gulvet, og vi legnede lidt op med lidt chokolade og lidt
lidt champagne, og så sagde vi, men vi kan jo ikke love, hun siger ja. Men det gjorde hun. Jeg gik ned og sagde, vi har altså noget, vi skal tale med dig om op foran, hvis du lige kan komme op til os. Ja. Og så kom hun, og så stod han jo der, og hun blev sådan, og han var nede nede i plan. Ja, han var simpelthen nede på knæ og bad hende om det. Og bagefter så fik jeg faktisk et postkort fra dem med et bryllupsbillede, så de blev gift. Så vi oplever mange skægge ting. Altså, jeg har været i SAS nu i 28 år, og i al den tid, jeg kan huske, så har vi fløjet med handicappet, og det er jo noget, som hele tiden bliver finpudset, og man prøver selvfølgelig i dag, og det er forfærdeligt. Alting skal gøres hurtigere, og vi skal tjene penge og alt muligt, men der skal også være plads til, at man kan yde en ekstra indsats over for nogle andre mennesker i samfundet, som ikke kan gå selv. Men I er jo en fantastisk hyggelig gruppe at have ombord, fordi I har så meget energi, og I er simpelthen så glade og så positive. Ja.